Det er ligegyldigt, bare kan videre. Okay, vi kommer ned, og så løber vi. Nej. Okay? Ja, vi kører ned, så løber vi bare. Nej. Ja, hold on. Gør det, gør det, gør det. Det er fucking cool. Hvad laver I? Du var det her, hva'? Hvorfor? Okay. Fuck det. Ja, bare løb, så bare løb. Ja, bare løb, så hurtigt, ja. Løb. Okay, It was just the last two. Yes, but you're not coming back here. Sorry. You've been breaking the rules and it was very dangerous. Sorry.